den her sætning, for jeg vil fucking minus af. En pistol i en scene skal være til et formål. Slap nu af. Det var bare et forslag. Ej, det var jo kliché. Og hvorfor er det altid dig, der skal have de seje scener? Fordi det er min far, der betaler på det her projekt. Okay. Hvis vi nu laver en gyserfilm, så kan vi begge to være med i filmen. Og jeg er sådan ligesom Scream. Og på en uhyggelig aften, når vi er alene hjemme, ringer telefonen. Telefonen. Den har brugt så mange gange før. Kan vi ikke heller lave noget med en gun? Og jeg gider ikke spille offerrolle. Okay, vi kunne vel også lave noget action, det er også meget sjovt. Gyser-action. Altså, okay, ja, okay. Det der sker, det er, at der er en morder. Og morderen, han går i det der hus, hvor der er 2 kvindelige ex-special forces, altså agenter. Og han ved ikke, de er der, men... Og vi skal spille de 2, eller hvad? Ja. Du er klovn. Hvorfor vil du det? Vi er teenager. Ja, okay. True. Kan vi ikke hellere lave noget med en gammel klassisk gyserfilm? Klimaks for noget at skyde. Prøv at høre, det her gyser actionfilm fungerer overhovedet ikke. Ved du hvad? Vi kan sgu da bare lave en romantisk film. Det kan jo muligt være så svært at lave. Det var sgu en meget god idé. Ja, og så skal det bare handle om os 2, og så sådan en rigtig lækker fyr. Så kan jeg være hans kæreste, og så kan du være sin nye veninde. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you. Hvorfor er det mig, der skal være en veninde? Hvorfor kan det ikke være dig? Det er mig, der har den fedeste fantasi. Så lad det komme an på en prøve.